alle sammen, og velkommen til endnu en mega fed video her på den her kanal. I dag skal vi spille noget DOS, og jeg glæder mig super meget, fordi jeg har aldrig spillet det før. Og vi skal lave nogle flere parts, så lad os bare springe ud i det. Okay, så jeg ved ikke, hvad det går ud på. Skal vi lige finde en elevator eller sådan noget? Jeg tænker, vi skal spille med andre. Hvor er der andre? Der er andre der. Ej, okay, der kan man også kun være 2. Tror jeg ved det ikke. Lad os gå. Vi skal ikke starte vores egen. Det tror jeg ikke er en så god idé. Lad os finde nogle andre. Jeg ved ikke. Den her video må heller ikke blive for lang. Short, men jeg. Skal vi ikke bare gå. Lad os bare gå ind i en. Eller. Jeg er tvivl. Ja, den her over. God idé. Ja, lad os se om der er andre. Den her, det er nok den perfekte. Lad os se, om der er andre. Ja. Nej, hvordan gør jeg det? Nå, sådan der. Så, ja, der er en herinde. Please, træde. Kom nu, please. Ja, vi mangler en. Nej, kom nu. En mere. 5 sekunder. Så, ja, kom nu lidt. Vi er 3, mand. Okay, så, nu er vi i gang med at komme ind. Jeg har ikke spillet det før, men jeg tror, jeg har på fornemmelse om, det er noget, hvor vi er sådan et sted. Ja, jeg tror. Et hotel måske. Ja, jeg har bare en idé om det. Så, nu er vi. Jeg kan ikke købe noget. Hej alle sammen. Hej. Ham der, han har sådan et våben på ryggen. Og han smiler meget. Okay, det hotel. Nu er vi inde. Hallo, er der ingen der? Hallo. Sådan der. Vi har allerede fundet nøglen. Hvor vi går med? Jeg var lige væk lidt der. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men hold det op. Der er godt nok. Altså, det er ret pænt. Okay, så går vi ind og går dør 2. Jeg ved ikke lige, om det er en så god idé. Men nu gør vi det altså. Så, ind ad den her dør. Hvor skal vi hen? Dør 4. Vent. Når det blinkede der? Nej, det var der ikke, vel? Skab. Man kan gemme sig i skab. Det var da mærkeligt. Okay. Altså, jeg ved godt, jeg ikke ser, at jeg har spillet det før. Men Seek, den kender jeg. Nej, ikke det der var ikke Seek. Det der var. Jeg kender godt navne på de forskellige. Altså, jeg ved godt, hvordan de ser ud. Men jeg ved ikke, hvad tegnene er på, de kommer. Så, ja, det er da meget godt. Jeg ved ikke, hvad det gør. Jeg ved, hvad de hedder. Ja. Det er et meget lækkert hotel. Jeg ved, altså selvom jeg er booket på dør 100, så tror jeg, ja, jo. Jeg skriver lige en tekst. Er der nogen, der vil være med? Penge. Der er penge i skufferne. Lækkert. Lækker. Money. Der er stadig mange penge. Nå. Men så må jeg hellere vente. Hvor er de andre? Hey, nej. Hvad er der sket? Nej. Nej. Nej, hvor er de hen? Nej. Jeg er forsvundet. Nej. Det er godt, det her. Det er godt. Hallo, det er ikke sjovt. Hallo. Nej, jeg kan ikke komme under nogen ting. Jeg er bange. Nej. Okay, vi har fundet dem igen. Altså, det tog så også lige. Vi viser, at vi har fundet dem, så det er godt. Da. Vi går lige op ad nogle trapper her. Op ad trapperne. Hvad var det? Okay, tusind tak fordi I så med. Og vi ses i næste video. Hej, det skal jo blive en part der, så. Hej.